Ekkoerne gennem de grønne vidder af de central- og sydamerikanske tropiske skove skaber den karakteristiske kor af brølaber et fængslende lydspor, der genlyder gennem junglen. Blandt dem er brøleaben, kendetegnet ved sine mørke, flydende bakkenbarter, særligt bemærkelsesværdig. Denne art, Alouatta palliata, er ikke kun en af de største centralamerikanske aber, men også en af de mest almindelige i naturen. Den såkaldte mantelfunktion ved brøleabens udseende skyldes dens lange, tætte dækhår, som er grovere og fungerer som en effektiv form for camouflage. Brøleabens dybe kald stammer fra en forstørret tungeben i deres hals, som forstærker lyden og gør dem til et af de mest højlydte landdyr. Disse kald, der kan høres op til 4,8 km væk, erklærer deres territorium og holder rivaliserende grupper på afstand, hvilket sparer energi, som ellers ville blive brugt på fysisk territorieforsvar. Primært bladædere, brøleaber, specialiserer sig i at spise blade, som giver relativt få kalorier. Derfor optimerer de deres energiforbrug ved at hvile i lange perioder. Op til 80% af dagen kan tilbringes i hvile. Når det er tid til at spise, er de selektive og vælger forskellige blade, samt supplerer med lejlighedsvise frugter, for at sikre, at deres kost er balanceret med den rette mængde fibre og næringsstoffer. Deres skarpe lugtesans spiller en afgørende rolle i at opdage og undgå giftige blade. Imens deres specialiserede kindtænder, designet til at nedbryde fiberrigt plantemateriale, hjælper dem med effektivt at fordøje deres plantebaserede måltider. Brøleabens pels, rig på mørke toner, giver fremragende camouflage i træernes lys og skygge, så den effektivt skjuler sig mellem bladene. Lige så vigtigt for dens liv i træerne er abens gribehale, stærk og fleksibel. Den fungerer som en ekstra lem, der giver aben mulighed for at stabilisere sig eller bevæge sig let, mens den samler mad eller rejser gennem grenene. Troppedynamikken drejer sig om en dominerende alfahan, hvis lederskab typisk er uomtvisteligt i den sammenhængende familieenhed. Hunner og underordnede hanner hjælper med at pleje og passe de unge, hvilket fremmer et omsorgsfuldt miljø, der er essentielt for deres udvikling. Bevidste om potentiel fare, navigerer de forsigtigt gennem deres miljø, men de er udstyret med kraftige kæber til forsvar, hvis det skulle blive nødvendigt.